så? Har I bygget en lille... Ja, vi har bygget sådan et fedt træ, så skulle sidde med. Nej, jeg tror ikke på, I kan sgu da ikke komme derop. Okay, skal vi med? Okay, så lad os... En 50'er per dreng. Okay, så får I 2 minutter til at klare det. Så er det agenterne, drengene. Kom så. Ja, der kæmpes derovre. Jeg tror ikke på, I kan. I skal begge to op. Kom nu. Så er der 10, 9. Ej, jeg driller bare. Du har masser af tid. Du har 13 sekunder endnu. 10, 9, 8, 7, Går det ikke godt for farmand i sit vedmål? 5, 4. Han er omkring et halvt. Ja, du er op. Stærk. Okay, far. Må jeg lige se, hvor højt kan I komme op? Og I skulle også ned igen. Snakker vi om det? Det er godt. Og så skal I ned igen. Nej, vi skal ned. I har 40 sekunder til at komme ned på pladsen igen dernede. Ja, det er stærk repelling der. Det var sgu det en 50'er og en 50'er. Ja, vi skal lige have ham med Guzman med der. I har 20 sekunder. 1, 2, 3, 4. Så er der 15 sekunder til at nå hen og sidde. Men der skulle man. Hvor mange sekunder? Så 5, 4. Sæt dig. Sådan der. Jamen, det er i orden, drenge. 200 kroner. Ej, ikke 200.